Titlen på den her video, den lyder måske lidt dramatisk, men der kommer også til at ske nogle dramatiske ændringer her på kanalen. Det, der er sket, det er, at Simon, min gode ven, fiskebody og kameramand, han er flyttet til Sverige. Han har simpelthen revet teltpælene op herhjemme, sagt job op og ejendom, og er flyttet op på Forsaker Akademi op i Sverige, og skal de næste 2 år uddanne sig til, jeg tror, det er fiskeguide. Jeg tror, det er den linje, han valgte. Og det er jo super spændende for Simon, og en god mulighed for ham nu, hvor han ikke har så mange forpligtelser i forhold til familie og så videre. Så jeg kan godt forstå hans valg, og det er super fedt for ham. Det er lidt ærgerligt for kanalen her, men jeg fortsætter selvfølgelig med at lave videoer, som jeg hele tiden har gjort. Det vil kræve en lille smule mere arbejde af mig, i og med jeg er alene, så ja, men altså, jeg skal nok sørge for, at der kommer videoer på kanalen. Det er heller ikke sådan, så Simon, jeg aldrig ser ham mere. Når han er hjemme på ferie, vil vi måske tage ud og lave en video sammen, og vi må se, hvad der sker i fremtiden, hvad han skal efter skolen. Men som sagt, så fortsætter jeg selvfølgelig med at lave videoer. Og jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det i de sidste videoer her, der er kommet. De er blevet lidt anderledes, fordi Simon ikke er med. Så det er en kombination af GoPro og rigtigt kamera. Jeg håber, I kan lide den type video. For det er nogenlunde den stil, jeg har tænkt mig at blive ved at lave her fremover. Det er jo klart, at man skal vende sig til at lave videoerne på en anden måde nu, og man lige pludselig står alene med det. Det gør det hele lidt mere bøvlet, men det kan godt lade sig gøre, og ja, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er mega sjovt, så jeg fortsætter. Så jeg håber, I stadig vil se med derude. Og så vil jeg selvfølgelig ønske Simon held og lykke deroppe og knæk og brække op i Sverige, og jeg håber, det hele det går godt for ham. Det har han fortjent. Der har været mange sjove ting med mig og Simon på vores ture. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal begynde. Jeg har haft så vanvittigt mange oplevelser med Simon. Af alle mulige forskellige slags. Der er lige ud. Ej, så hoppede den af. Ej, nej, nej, nej. Den her morgen, ikke? Det er bare ikke... Det er bare ikke min morgen. Det er svært, Simon. De er ikke nemme. Fisken er der. Ja, Martin, hvad synes du om overspringerfiskeri på yderkysten om vinteren, når det er rigtig koldt? Det er lort. Og det er skidegodt, det her, for jeg er optaget alt imens. Har du det? Simon, han har jo haft arbejdet på noget treholdsskift, og nogle gange så er vi taget ud og filme tidligt om morgenen, hvor han er kommet direkte fra en nattevagt. Og det vil sige, når Simon spiser mad, det er meget på nogle sjove tidspunkter. Og noget, der står meget tydeligt for mig, det var en gang, jeg stod dybt koncentreret og fiskede en vinter. Simon stod bag kameraet, og lige pludselig så kunne jeg høre noget begynde at pusle om bag kameraet. Jeg gik der og tænkte, hvad i alverden laver han? Så vendte jeg mig om og siger, hvad er det, du laver, Simon? Jeg spiser stikdål. Så har han simpelthen taget en hel pose stikdål med ud. Han gik og spiste klokken 7 om morgenen eller sådan noget lignende. Ja, man skulle have været der. Men der har været så mange situationer, og vi har virkelig oplevet mange sjove ting ude på kysterne og set mange sjove ting. Jeg glemmer heller aldrig en sommermorgen, vi var på Møn og filme. Og vi står der dybt koncentreret, og lige pludselig ude 30 meter foran os, der jager den største fisk. Jamen, jeg tror både mig og Simon har set til dato.
den var så gigantisk, og den lå og jagede tobiser og vendte rundt i overfladen og skumsprøjt, og jeg ved ikke hvad. Vi så på et tidspunkt, halvdelen af fisken var op over vandet, da den jagede der. Det var en gigantisk fisk. Ja, det er jo bare nogle oplevelser. Vi har oplevet så mange ting, og vi har haft det rigtig sjovt, og vi har haft en masse hyggelige stunder derude også, og lavet mad ude, og jeg vil sige, jeg kommer virkelig til at savne det. Det gør jeg. Det er lidt sjovere at lave videoer, når man er to, men nu må jeg vende mig til at lave dem selv. I hvert fald i et stykke tid. Og så må vi se, hvad der sker i fremtiden. Om Simon kommer på igen, eller vi skal have fat i en anden kameramand en dag, eller jeg bare kører videre selv. Det må tiden vise, hvad der skal ske. Men det var sådan en lille update herfra. Og ja, titlen lød dramatisk, men jeg synes også, det er dramatisk for kanalen her, fordi det er jo en stor ændring. En rigtig stor ændring for mig i hvert fald. Det er helt sikkert. Men jeg synes, I skal smide like til videoen, og så måske en lille hilsen til Simon nede i kommentarfeltet dernede. Og så ønske ham knæk og brække op i Sverige der. Jeg synes, det er en fed mulighed for ham, det her. Så jeg kan godt forstå, at han har gjort det. Det kan jeg. Så held og lykke dig op, Simon. Og mon ikke, jeg har faktisk, det skal jeg lige have med, jeg har faktisk snakket lidt med Simon om, og på et tidspunkt lige udstyre ham med et kamera op i Sverige. Så han måske lige kan sende en lille update op fra en gang imellem. Han kommer ud på noget sjovt fiskeri og får prøvet alt muligt mærkeligt. Og det kunne også være meget sjovt at se lidt op fra skolen. Så hvis I er interesse i at se det, så kan det være på et tidspunkt, jeg smider kamera op til ham, han kan have det op. Og kan sende lidt klip en gang imellem, så vi kan følge lidt med, hvad der foregår derop. Ellers, der er kommet rigtig mange nye seere til her på kanalen. Det er jo super fedt. Den vokser og vokser og vokser. Jeg er dybt taknemmelig over det. Det er jeg. Og jeg håber også, I vil støtte mig og kanalen fremadrettet. Og hvis ikke I abonnerer, så vil jeg virkelig håbe, I vil gå ind og gøre det, fordi det er det, der får kanalen til at vokse og gøre, at jeg kan bruge mere og mere tid på det her. Så jeg har virkelig brug for jeres støtte derude. Og der er jo rigtig mange, der har fulgt kanalen i lang, lang tid, og trofaste seere, og jeg er meget taknemmelig. Det skal I vide. Det betyder rigtig meget, fordi det at lave de videoer her, det er... Jeg tror ikke rigtig, folk egentlig er klar over, hvor lang tid det tager at lave sådan en video. Der ligger et stort stykke arbejde i det. Jeg bruger rigtig meget tid på det. Men igen, jeg kan lide det, men man bruger meget tid på det. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Så fortsæt endelig med at støtte os derude. Jeg tror, jeg vil runde den af her. Og så vil jeg sige tak for, at I så med. Og husk lige at smide en lille hilsen til Simon nede i kommentarfeltet. Vi ses i næste video.